Hun er 21 år, og hun har bokset 43 kampe med sejre i de 35. Hun har bokset 3 danske kampe i Sverige, og hun blev dansk med svensk mester naturligvis i 2010. Giv nu en hånd, slå hænderne sammen fra Sverige, Natalia Nilsson! Og så har vi en rødhjerne, der har vi stående, Diana Nadine. Hun er 20 år, HF-studerende, og hun har bokset 53 kampe. Og i 53 kampe er det kun 8 tabt. Hun har bokset på det danske landshold 7 gange, og hun har vundet guld ved de lokale mesterskaber i 2008, 9 og i 2010. Og i 2009 og 10 blev hun også dansk mester. 2008 kunne hun så smykke sig med titlen i Europamester, og hun vandt guld ved Vestjysk Boxkup i 2010, og samme år vandt hun guld ved HVSK Boxkup. Og så nappede hun altså også lige en guldmedalje ved Amazon Boxkup. Mine damer og herrer, kampen den var så sige lidt væk til 4 omgange. Tag nu rigtig godt imod hende. I dag repræsenterer hun Danmark, men ellers er hun fra Aarhus Boxercenter. Diana Nadi! Og kampen er den kamp af Jan Guldberg. Ja, Diana Nadim, virkelig, virkelig stor talent. Som til daglig bokser i Aarhus Boksecenter, som er under ledelse af Gunnar Berg. Virkelig cool. Det er lidt hinanden anden bokserne her, til at starte med. God score, hun kommer ind og får lavet der. Sat ind der. God højre hånd der. Det er sat ind. Nej, god undvielse. Og lige på grænsen, den højre der. Diana Nadim, som jo er rekordet til årets bokser her sidste år. De fik fik et lille forspring her i første omgang, i hvert fald, efter hvad jeg kunne se. Ja,
Det er god boksning, det her. Den er der problemer med håret her. Sådan, så er håret på plads. Øj! God kombination her, der bliver sat ind der. Virkelig kontant, når man tænker på, at det er kvindeboksning. God eksplosivitet. Ej, rigtig godt kommer rundt der. Mister hun lige til balancen. Benene med, når hun slår, bliver der råbt. Og jeg kan kun bekræfte, at det er det rigtige at gøre. Ellers så mister man balancen. Kommer lidt for tæt ind på der igen, Nadim. Godt arbejde af Nadim der igen. Okay, der blev sat en god højre ned der for svenskeren. Hun er også en rutineret bokser efterhånden. God uppercut hun får ind der. Ej, godt kommet ikke, at de er en dim der. Ej, god slaghånd der. Jeg vil lige mast ansigtet tilbage der. Nå, hun har lidt svært ved at bokse med Diana Nadine. Lidt irriteret, ja. Og der får svenskeren en herstilling for at holde. Hun virker lidt frustreret, Diana Nadine, over at hun hele tiden holder svenskeren. Ej, godt! Godt højresving, hun får pudset ind over der. Og igen går svenskeren ind og holder. Ja, det ser godt ud for Danmark i øjeblikket. God stil for de kvindelige bokser her. Også at mændene kan gøre det lige så godt, når det bliver deres tur. Må ikke de kan det. God 1-2, men sidder desværre i paraderne. Og igen går hun ind og holder svenskeren. Virker som om hun er lidt svært ved at holde fokus, Diana Nim. God højre, Natalie får sat ind der. Og gå lidt ned i tempo nu, synes jeg, Diana Nadim her.
lidt frustration og irritation over, hvordan den svenske bokser måske bokser. Men der er det jo bare, man skal holde hovedet koldt. Du er lidt hurtigt på benene, Diana Nadim her. Du skal virkelig ind og hurtigt ind, hurtigt ud hele tiden. Det tror jeg virkelig er vejen frem for hende her. Og lidt på flade fødder i tredje omgang her, men nu er det fire omgang, der skal afgøre det hele her. Nu er også svenskeren sætter lidt ind her. Janne, den er virkelig frustreret over det. Burde ikke lade sig irritere så meget over det med svenskeren. Det er noget, dommeren tager sig af. Og lidt af et satan op og godt, der kom der på svenskeren. Ja. Lidt rodet affære, synes jeg, det er blevet til den her kamp, desværre. Lidt hurtighed på fødderne der. Det er også op igen. Virker lidt træt, Janne Nadim, synes jeg. Ikke den samme eksplosivitet, som hun lagde ud med. Det er god højrehånd, hvor hun kommer ind og får scoret her. Godt fuldt op. Og det igen. Ui. Lidt tæt kamp er det blevet til, siger jeg. Det er stadig forspring til Diana Dim, synes jeg. Det virker som om. Nu skal hun også til at passe på, at hun ikke får trukket et point her. Oj. Er du gal en højre hånd? Hun har rigtig svært ved at holde koncentrationen, og tydeligvis rigtig, rigtig irriteret over den måde, svenskeren vælger at bokse på. Og så kan jeg se, at jeg er i gang. Så klar for, at du kan være. Men vi er i hvert fald klar med dommerstemmerne. Og jeg kan fortælle dig, at med dommerstemmerne 9-5, fik vi endnu en sejr til Danmark i røde hjørne.